Fipsen tænder bordbombe. Hun løber. I stort og småt, på godt og ondt. Hvad? Hvad fanden? Okay, du tænder. Jamen, den er jo en diffuser. Ja, så tager jeg den. Den filmer. Vil vi også forstå, Ja, ja. at vi skal løse vores problemer ved at bøje os mod hinanden. Oh. Hvis det kun er den ene gren, der skal bøje sig, Så spring dog for helvede. risikerer den at knække. Ja, der er bare ild. Stearinlys! Ja, jeg kunne hellere slukke det der. Ja, jamen det var da en god fuse, vi havde her. Så filmer du en uge eller hvad? Ja. Jamen så bliver vi altså lige nødt, så tager vi den her. Ikke? Okay, så tænder jeg. Ja, men så vent lige lidt. Lad den lige stå der, hvis den skulle springe. Jeg ved ikke, om jeg filmer. Vent lidt, skal jeg passe på fingrene, ikke også? Så, ja, film du bare. Så væk. Du brænder. Så, bop. Nej, siger du det over det hele. Det er godt, det er dig, der skal rydde op i morgen. Se lige gulvet her. Nej, man kan ikke se det, fordi der ikke er lys hernede. Nej. Se. Det er over det hele. Jamen, se. Du brændte alderen. Nej, hvor det her sviner. Nå, vi skal ned og spise vores mad. Jeg trådte på et låg. Hvad tror du på? Jeg trådte på et låg.